Mest din mobil? Hjemme eller udenfor? Jeg bruger den hele tiden, altså både når jeg er ude og hjemme. Men jeg bruger den mest derhjemme, når jeg skriver med mine piger og sådan. Er du glad for nutidens teknologi? Ja, jeg synes det er rigtig fedt. Hvorfor? Fordi jeg ved noget, i gamle dage, der havde vi jo ikke en skid. Og hvis jeg nu for eksempel levede i 1922, så har jeg jo ikke haft min mobil og så vi skal gå over til min ven for at sige til ham at komme ud. Specielt når man skriver med nogen, og man aftale kommer, så kommer det altid 5 minutter for sent. Derfor er det altid godt at ringe op med min mobil. Tror du, der er ulemper ved nutidens teknologi? Ja, der er alle mulige, der er nogle af de hacker og sådan noget. For eksempel, hvad kaldes det nu? Så må de sætter viruser ind og alt muligt. Så min computer, den er der sætter sådan en virus ind, som begynder at sende alt muligt billeder og nøgenbilleder og sådan noget. Hvor mange penge bruger du sikkert på din mobil hver måned? Jeg bruger cirka 300 kroner. Det er jo forskelligt, fordi jeg har jo op til 4-5 timer, hvis jeg bruger over, så koster det mere. Okay. Hvordan vil du have det en uge uden mobil og internet? Det vil være kedeligt, det vil være kaos. Det vil være, ja, noget altså det vil være helt klart fuldstændig. Jeg kan ikke klare mig uden Facebook. Okay. Hvor mange timer bruger du på internet og mobil? Det er muligt, jeg bruger rigtig mange timer. For det første, så bruger jeg mobilen hele tiden. Hver minut næsten. Og internettet, det bruger jeg på mobilen også. Så jeg bruger det næsten hele tiden. Selv når jeg er i skole, så sidder jeg og bruger det. Okay. Hvornår bruger du mest din mobil? Når du er hjemme eller udenfor? Når nogen lige ringer til mig, jeg bruger den ikke ret meget. Bruger den ikke ret meget? Nej. Okay. Er du glad for nutidens teknologi? Ja. Hvorfor? Det gør livet nemmere. Okay. Hvad er ulempen ved nutidens teknologi? Hvad ulempen er? Ja. Det ved jeg ikke, der er ikke nogen ulempen på det. Jo, altså dårlige ting. Det dårlige ved internettet. Det dårlige ved internettet? Ja. Eller mobil. Det er, at børn de mobber hinanden på internet. Det er ikke så godt. De sender også sprække sms'er til hinanden. Det er ikke så godt. Okay. Hvad synes du om dine børn bruger internettet og mobil? Det er de gode til. Det gør de altid. Okay. Hvor mange penge bruger du på din mobil om måneden? Jeg bruger under 200 kroner om året. Om år? Ja. Okay. Hvordan vil du have det en uge uden mobil eller internet? Det vil være dejligt. Og internet? Det vil være dejligt. Hvis jeg ikke er på arbejde, så vil det være rigtig dejligt. Hvor mange timer bruger du på internet eller mobil om måneden? Det ved jeg ikke. Altså, når jeg er på arbejde, så bruger jeg internet hver dag. Når jeg er fri, så bruger jeg aldrig. Okay. Hvad bruger du internet mobil til? Hvad bruger du til? Til at finde ud af, hvad jeg skal lave på mit arbejde. Og hvis folk vil ringe til mig, så ringer de på mobilen. Så jeg bruger det ikke. Okay. Tak for det.